Jeg står her på Frederiksberg. Hugo og Elliot, de er i svømmehallen lige herinde sammen med deres far. Nu skal jeg ind, og så skal de have vide, de er med i MGP. Jeg har fået Lasse, som er bademester, til at hjælpe mig med at hive dem op af vandet. Hej Lasse. Hej. Det er fedt, du vil være med. Ja, super fedt, jeg måtte være med. Er de kommet? Ja, drengene er lige her. Fedt. Lad os med ind. Undskyld, drenge. Kan I ikke lige komme herom? Den der ring, I har dernede. Hvor har I fået den fra? Den lå her. Den lå her? Jeg skal lige komme med mig. I troede, I skulle have en skideball? Ja. Hvad har I lavet? Vi kastede med sådan en frisbee. Det må man ikke. Nej, jeg aner ikke. Men prøv lige at have en række. Ja. I er med i MGP 2013, og siger så! Fedt, mand. Vi har været mega spændt på, om vi kom med eller ej, og så det var mega fedt at få at vide. Jeg glæder mig mega meget. Wow, vi er med i MGP! Fedt. Det var så godt. Tillykke. Tak. Lykke, drenge. Jeg glæder mig til det i sådan lidt våde, måske lige skulle finde et tørklæde eller håndklæde eller